har lavet en tællermad. Tak. Også dig, Benjamin. Jeg har altså ikke så godt en nødder. Der kommer en Benjamin. Det er bare Nutella. Jamen, jeg er sådan lidt allergisk. Der er jo ikke særlig mange nødder deri. Nej, det er jo ikke særlig slemt. Det er jo ikke fordi, der sker noget slemt, bare fordi du spiser lidt Nutella. Det smagte ikke så slemt, gjorde det? Ja, det smager fint nok. Jeg skal lige ud i toilettet. Skal du ud og skide, eller? Ja.